Jeg vil jo sige, at det har været en fantastisk god oplevelse at høre sangene på en anden måde, sådan mere akustisk. Så får man lidt mere ud af teksterne også. Man kunne tydeligt høre, hvad der blev sunget. Og det var, lyden var fuldstændig fantastisk. Altså, jeg synes, at jeg kunne godt have gået ind igen. Ja, altså akustikken i en kirke er jo fantastisk, så det er et rigtig godt sted at have sådan en som Bright Eyes. Men det er ikke kun mig, der skal fortælle, det er også jer. Så I skal være søde, hvis I har nogle spørgsmål, hvis der er noget, I gerne vil vide, så ræk fingrene op, så tager vi det. If you need a soul-to-soul connection, I'll run to your side. When you're lost in the dark, when you're out in the cold, when you're looking for something that resembles your soul, when the wind blows your house, love cards, I'll be a home to your homeless heart. Jeg synes, det var godt. Jeg synes, det var godt, det var blandet, men også med de danske sange. Det var rigtig godt. Ja. Han passer godt til det med at komme op i tonerne og sådan. Jeg synes det. Vi var jo heldige at sidde helt forrest, hvor man ligesom både kan høre ham gennem mikrofonen, og så som han reelt synger. Ja. Jeg synes også, det var godt, der var danske salmer. Hvad hedder det? Salmer med? Ja. Noget vi plejer at høre ham synge. Det synes jeg også, det var anderledes. Ja, det passer jo godt ind til kirken, men nu er jeg ikke her. Ja. Og der heller ikke var trommer og bas og sådan noget, der ødelagde det hele. For mange gange, så kan man næsten ikke høre, hvad sangeren synger, på grund af al musikken overdøver det hele. Sjovt at høre lidt om hans tanker om musikken også. Ja. Synes jeg. Ja. At få lidt baggrund bagved en, som man kun kender af omtale og har hørt sangen. Rigtig godt. Ja. God aften. Jeg kunne godt tænke mig, at mine kirkekoncerter skulle på en eller anden måde indeholde noget nærvær og nogle af sådan... Ja, det kan godt være, at jeg ikke er meget ældre end 36, men jeg har alligevel noget livserfaring, som jeg rigtig gerne vil dele ud af. Og det er lige præcis det, som den næste sang handler om. Så derfor har jeg taget nogle sange med på setlisten, som jeg slet ikke normalt spiller til mine koncerter. Nogle sange fra mit bagkatalog, som det hedder. Jeg har jo lavet 4 plader, og kan ikke nå at spille alle sangene. Så jeg har lavet et fint lille udpluk af nogle af de sange, som måske fortæller mest om min rejse igennem livet, og de ting, som jeg har på hjertet.